Hej. I den her video skal vi se på, hvordan du laver billeder klar til trykning. Tager et billede, åbner, trykker åbn og vælger det her. Først så går vi op og ser i Image, hvor stort billedet rent faktisk er. Image Size. Og der kan vi se, at det har en opløsning på 72, og det har en bredde på 91 cm. 72 pixel per inch er det mål, eller den opløsning, man bruger, hvis man skal udgive billeder på internettet. Til trykning skal det have en langt højere opløsning, og den skal sættes til 300. Men hvis jeg bare sætter et billede op til 300, så bliver det pixeleret, fordi det vil være lidt ligesom hvis man strækker en tykgummiklat. Klatten vil jo stadigvæk have det samme rummål, men det vil bare blive strukket over en større flade. Så derfor så er vi nødt til at sætte opløsningen op, men centimeterne ned, sådan at billedet stadigvæk har en vis tæthed i pixel. Så det jeg gør, det er, at jeg sætter min opløsning til 300, som er den opløsning, man skal bruge, hvis det er sådan, man vil være sikker på et godt resultat, når man trykker. Så er jeg ret sikker på, at billedet det kan ikke tåle at blive 91 cm bredt. Så det sætter jeg ned til 30 cm. Og jeg vil sige, det er ikke sådan, at jeg har nogen videnskabelig begrundelse for, at jeg sætter det ned til 30 cm. Det er mere sådan en fornemmelsessag, at når billedet er en 90 cm og en opløsning på 72, jamen så kan jeg, når jeg sætter opløsningen op til 300, så kan jeg, arbejde med det ned til 30 cm. Men så må det altså heller ikke blive større. Og så kan I se, at højden den regulerer sig også samtidig. Og det gør det, fordi at de her flueben er markeret. De to nederste flueben er markeret, men ikke den øverste. Havde den øverste været markeret også, så når jeg ændrede på en af de her faktorer, i enten vidde eller højde eller opløsning, jamen så vil de andre også ændre sig. Lige nu, der har jeg taget opløsningen ud af den der automatiske ændring. Så jeg sætter bredden til 30 cm, og højden den kommer så til at være 22,41 cm, og opløsningen til 300. Og trykker OK. Og så får jeg egentlig sådan, som det her billede nu vil komme til at se ud, når det er sådan, at det bliver trykt. Og der vil man altid kunne se, hvis man laver den fulde pixelvisning, så vil man altid kunne se, at det her billede egentlig skarpt nok. Og det synes jeg måske ikke helt det er. Så derfor så vælger jeg egentlig nu at gå op i Image og vælger Resize og Image Size, og så sætter jeg den ned faktisk til 20 cm, og så bliver højden 14 cm. Stadigvæk med en opløsning på 300. Så trykker jeg OK. Og se, så bliver billedet mindre, og nu kommer det til at fremstå skarpere. Så det er sådan den opløsning, eller den størrelse, jeg så vælger at bruge på det her billede. Går jeg i menuen Filer og vælger Gem som, Save As, og igen sætter jeg et L bagpå og trykker Gem og OK. Så nu har jeg mit billede, som kan gå i trykken i en størrelse på 20 cm. Det var det for den her gang. Hej.